Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så skal vi simpelthen lave en squat-builder. Og ja, det er noget, man laver tit. Det er det da. Men jeg tror så også, at det for at vise det her hold, det brugte jeg i kval, den sidste kval. Det gik så rigtig dårligt, den kval, så jeg gider ikke snakke om, Men for at sige, sådan, det er det sidste sådan tryhard hold, hvor at der er krav til holdet. Nu kan jeg helt selv bestemme og gøre det, jeg egentlig 100% har lyst til, hvis det er med mit hold. Så ja, jeg tænker, at vi skal komme hurtigst muligt i gang med det hold, som jeg brugte til den sidste kval. Fordi, ja, spoiler alert, jeg tror ikke, det kommer som en chok, men jeg kvalede ikke til playoff eller kvalede til broadcast. Så jeg er ikke med i noget kval, noget eller noget med noget sådan med krav til hold mere, som sagt. Så nu kan jeg hygge mig med hold og sådan nogle ting og lave en SBC og sådan noget blablabla. Og gøre lidt, hvad jeg har lyst til resten af FIFA 21. På mål, der har vi simpelthen ingen ringere end, og det er faktisk, der er nok ikke mange ringere end Pope. Og det er sådan, der var et tidspunkt, jeg havde ham, der var jeg super, super glad for ham. Han lavede sindssyge redninger, men der spillede jeg meget 4-3-1-2, sådan diamanten-agtig. Hvor jeg endte tit med at skulle nødt til at spille tilbage til Pope, og så tyre den langt, hvor han mistede den nærmest hver gang. Altså Pope, han kan stadig ikke, han kan slet ikke styre bolden med fødderne, og det irriterer mig rigtig meget. Også fordi, når han alligevel ikke redder noget ekstraordinært, så er det bare træls. Så Pope vil jeg gerne af med, egentlig hurtigst muligt. Så, men jeg synes, nogle gange laver han nogle fine redninger, men det er bare også tit, så laver han noget, hvor det er sådan, come on på, please, bare prøv at tage den. Så jeg er ikke så glad for Pope nu, og det var jeg heller ikke i kvalen, kan man sige, men det var ikke hans skyld på nogen måde. På højre bak, for at sige, det her det er sådan, jeg spiller in-game. Jeg spiller flere forskellige formationer, men det her, hvis jeg spiller 4-4-2, så er det sådan her. Og det har jeg i hvert fald gjort i de clips, især for hver spiller, der har jeg spillet 4-4-2 det meste af tiden. Så, men jeg kan også godt lide vise taktikker og sådan noget bagefter. Men jeg højre bak, der spiller jeg Cancelo, som sagt, jeg spiller. Det er anderledes outgame, så det er ikke sådan her, det ser ud, når jeg går ind i en kamp, fordi det er bare roligt med kemien. Det skal jeg nok vise jer til sidst. Men inde i spillet, der spiller Cancelo på den her plads højre bak, og det gør han rimelig decent. Jeg synes, han gør det ret godt. Det var sådan, jeg har ham på fuld kemi, fordi han er højre midt, og det vil være bedre end at have lav kemi. Jeg ved så ikke nu, hvor Cancelo har fået den upgrade for Champions League her, fordi City er gået videre. Men indtil der vil det være bedst at have ham på fuld kemi her, fordi jeg spiller nemlig med noget backs og sådan noget CV's. Men Cancelo synes jeg gør det rigtig godt. Han er en meget, meget solid højre bak og kan helt klart anbefales til mange af jer derude. Hvis I kan få ham ind, jeg synes helt klart Cancelo. Han er 86 på fuld kemi og sådan noget, vil være decent. Men det passer meget lige rundt på mit hold at have Cancelo højre midt kort. Noget der er lidt nederen, men igen, det koster, han koster ja, max 100 kr. Han koster ikke engang 100 kr. mere. Jeg havde dog hans det der kort i rød, og så smed jeg den SPC, fordi jeg kommer aldrig til at bruge det, tænker jeg. Og så kiggede der en uge, så skulle jeg lige, har jeg legit brugt det lige siden. Men sådan er det. Det har været lidt federe. Cancelo kan helt klart anbefales på hans en af hans formkort som højre bakken. Jeg synes, han gør det rigtig, rigtig godt. Den første CB, der har vi altså Reece James. Og det er nok et kort, som rigtig mange har lagt mærke til. Jeg købte ham lige i starten, da han kom ud, og har brugt ham basically lige siden som centerback. Han var helt oppe at ramme 700-800k nærmest, men nu er han tilbage for 500k, tror jeg. Og jeg vil sige, han er mega, mega decent. Det føler dog, at han var bedst i starten, der hvor folk begyndte at finde ud af, at man skulle bruge højre backs og sådan noget på sin centerback. Det er som om, at lidt, fordi man kan godt mærke det lidt, at han ikke er den klogeste til at placere sig, men pacer alt det, der flyver han jo frem og tacklinger, og han er sindssyg, det er han der på mange punkter. Men det er som om, folk er begyndt at finde lidt ud af, hvordan man skal spille mod, hvordan man kan få sådan højre backs og venstre backs, som spiller CBs, ud af position, fordi de jo ikke er det klogeste ifølge deres stats og sådan noget defensiv bevidsthed. Der tror jeg måske, der er mange CBs, der har højere i det, så det er sådan, nogle gange så står de lidt forkert med de backs der, og det kan godt være, at James også gør det nogle gange. Men generelt så er James sindssyg, og jeg har ikke lige planer om at skifte ham ud, fordi til Coins, så er han bare en vanvittig centerback. Og jeg spiller ham på fuld kemi, som sagt, fordi det er ikke sådan, at jeg spiller outgame, men det er sådan, jeg spiller ingame. Så jeg har ham på fuld kemi, og det gør ham jo også bare sindssyg. På den anden centerback, der har vi altså et nyt kort, og det er selveste Tomori, som vi har på den anden, og det skulle jeg simpelthen prøve, det passede ind, og ja, at få en CB. Han havde næsten de samme stats, som jeg havde kørt med Dalot på CB, så han har basically de samme stats, og så er han CB for en gang skyld, så det er sådan, så en 5-star skills, det er lidt grinerende, at man lige kan lave en reverse elastico, hvis man er presset eller noget i den stil. Men ellers så Tomori, han er sindssygt god. 700k worth, det vil jeg sige. Nu er han så nede på 500k et eller andet, tror jeg. Men ja, Tomori kan helt klart anbefales, fordi han har vanvittig pace, og så er han CB. Og jeg ved så ikke lige med den defensive han har ikke meget, meget bedre sådan defensive bevidsthed, eller hvad den hedder. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det hedder. Men sådan,
i forhold til James. Men det er også mest to bare sådan pacey motherfuckers, som man skulle sige, som flyver afsted. Så ja, helt klart anbefale, kan jeg helt klart anbefale Tomori her og de her to. Det gør det rigtig, rigtig godt. Meget OP, men det gør det også godt. På venstre bakken, der har vi simpelthen Theo Hernandez, og jeg var lige ved at få råd til hans headliner, men ja, Theo Hernandez, det er sådan, jeg ved ikke helt, jeg ville rigtig gerne have, at han havde nogle skills, men det har han desværre ikke, han har ikke 4-stjerner skills, det kunne jeg rigtig godt bruge, specielt når jeg spiller diamanten, så kommer mit bak så meget med over kanterne, og så er det sådan lidt, falder lidt til jorden, at han ikke kan lave nogle skills, så er han nødt til at aflevere den, men defensivt synes jeg, han er meget solid, han er okay, jeg kunne slet ikke finde nogle clips med ham, though, men jeg ved ikke, det er måske fordi, jeg lægger ikke så meget mærke til ham, det var mest egentlig bare CB'sene, som shinede ned og tog alting. Men Theo Hernandez, jeg synes, han er meget fin, meget solid venstre bak. Hvis han bare skal være tilbage i en 4-4-2 eller sådan noget, så synes jeg, han er meget solid. Offensiv er han ikke så god, desværre. Men man er en rigtig, rigtig god venstre bak. På venstre kanten in-game, der har vi altså Rashford, og det er nok det kort, jeg helst vil gerne skifte ud. Han var sindssyg i starten, og han var nok også på det første team of the week, tror jeg, men han er godt nok blevet outdated. Det er en del tid siden, at det kort sådan var godt. Det er selvfølgelig fint, og det kostede også nogle coins, sådan noget. Fordi det har jo 5-star skills, 4-star week foot og en masse pace og sådan noget. Men jeg kan godt mærke det, at nogle gange så brænder han godt nok nogle store chancer og bliver skubbet nemt væk og sådan nogle ting. Så Rashford vil jeg nok gerne skifte ud med en Atal, hvis jeg kunne komme til det. Det kunne være rigtig, rigtig fedt at skifte ud med Atal. Men ellers så gør Rashford sit job rigtig godt og kan det også anbefale til et hold. Men jeg vil sige 400k vil jeg nok godt kunne bruge. Jeg ved ikke, hvad han koster dog, der er sådan sket, alt er faldet en hel vild, så jeg ved ikke helt præcis, men hvad jeg tror ud fra hans coins er nu, vil jeg godt kunne finde bedre, tror jeg, end Rashford. Men jeg er glad nok for, at jeg fik ham i rød, fordi jeg kunne sælge. Jeg havde ham for 700k på det tidspunkt og kunne sælge ham, så kunne jeg bruge det på noget andet hold. Men ja, Rashford vil jeg gerne kunne skifte ud som den næste i hvert fald. Den første center midt, som jeg spiller med, det er simpelthen Patrick Vieira, og han er altså helt nede i rammen 1,8 millioner, og jeg købte ham for 3,5. Og det er sådan en måned siden, det er voldsomt, at han er faldet så meget, men det er specielt her de seneste par dage, at han er faldet så meget, men det, ja, det er helt skørt. Vi har tabt rigtig, rigtig meget på Vieira. Han er måske også lidt outdated, føler jeg måske. Man skal nok op og have en prime eller moment for, at den begynder at blive, jeg ved det ikke. Vieira er jo sindssygt defensivt, det er han 100%. Det er sådan, man skal nærmest bare styre ham, så skal han nok forsvare sig selv for det meste. Jeg synes bare lidt, at han mangler lidt offensivt nu, hvor jeg føler, at alle ens modstandere, der er kommet sådan noget. Alle de der, der er kommet så mange kort, gode CM, eller sådan midtbanekort, som er lidt hurtigere og sådan noget, men generelt så Vieira, defensiv, kæmpe mur, og han er da også vanvittig, Vieira, det er han der på den anden. Så jeg vil klart anbefale ham, han skaber i hvert fald bare en kæmpe, kæmpe balance i det forsvar der, så det er sådan, man skal behøver ikke være den bedste til at forsvare for at kunne forsvare med Vieira i hvert fald. Men rimelig kniv, han er faldet så meget, og han er ikke den sjoveste at spille med, så jeg kunne godt finde på, nu hvor det skal være lidt sjovere at spille FIFA, man skal hygge sig lidt, kunne jeg godt finde på og skifte ham ud for en lidt sjovere spiller. Så ved siden af Vieira, der har vi altså Renato Sanchez, og ja, den er man nødt til at have lavet. Basically, jeg lavede ham for de her 600-700k, jeg lavede ham stort set gratis med alt det foder, jeg havde, som jeg havde gemt. Og ja, Renato, han er rimelig decent, han passer jo bare perfekt ind til sådan med Neymar og Christi på holdet, så det til links. Og så er han bare mega OP, 5 stjerner og weak foot, så han kan også komme til at afslutte nu. Ja, det havde hans en form, og det jeg var så ked af med det, det var, at jeg fik kommet til så mange afslutninger, hvor han bare ikke kunne score. Og det kan man så nu, fordi for det første var det tit med venstreben, der han er ikke 5-star, men det er han i det her kort, så der sparker han ham ind. Og så, ja, så er han bare en Kanté, der flyver rundt, og så er rigtig god på bolden offensivt også. Så en rigtig god box-to-box spiller, dog ikke så stor, men han fylder bare sindssygt meget på banen. Så Renato Sanchez kan også 100% anbefales. Det er nok lidt for sent, der har lavet. Jeg ved ikke, om man kan stadig lave ham overhovedet. Det er lidt i tvivl om. Hvis man kan, så vil jeg anbefale at lave ham. Hvis man ikke kan, så lidt ærgerligt ikke lade ham. Men sådan er der skam med mange SPC'er. Jeg er også rigtig ærgerligt ikke lade Dahmer og Curtis Jones og alt muligt gøjl. Men Renato Sanchez kan helt klart anbefale den damer her. På højre kanten in-game spiller jeg simpelthen i min 4-4-2 med Mbappe. Og Mbappe, han er, ja, det ved I, han er det kort, jeg har haft i længst tid i klubben. Han har spillet over 1000 kampe for mig. Og ja, det må man sige, det er bare Mbappe town. Så det, han har været med i alle skotbilleder, vi har snakket om, og I ved jo også Mbappe, I kender ham rimelig meget, tænker jeg, alle har nok prøvet ham derude. Han er bare fuld drøn, en masse meta og sparker selvfølgelig alt ind med sin 5-star skills og sin fantastiske shooting og sådan noget, og han er bare OP. Det er sådan en, man kan blive ved med at bruge Mbappe. Han er, har man en meget, det er sådan det guldkort, man stadig kan være ved bekendt og bruge, føler jeg. Så ja. Mbappe er vanvittig. Vil selvfølgelig gerne have ham upgradet, men han er bare generelt sindssyg i det kort, jeg allerede har der. Så i den første angriber, der har vi altså selveste Neymar. Og Neymar er også en af de kort, der stadig kan bruges i normal. Jeg vil rigtig gerne have hans form selvfølgelig.
Men MR er også bare vanvittig. 5-star weak foot og 5-star skills, det er jo bare metaen i år, og det lever MR selvfølgelig op til, og så ja, han er bare vanvittig, det kan man ikke komme udenom. Og det er også lidt det samme som Mbappé, I kender ham alle sammen, man møder stort set MR hele tiden, og vi har jo næsten alle sammen råd til ham, fordi de er blevet så billige, 300-400k eller sådan noget, koster de, I don't know. Det er i hvert fald ikke meget. Hvis man har spillet hele året, så kan man nemt have fået råd til de her to. Så ja, de er rimelig OP og fuld meta, må man sige, de her to spillere. Og ja, som sagt, jeg vil rigtig gerne upgrade Neymar her, men igen, han er også bare mega fed og sjov at spille med i hans normale kort. Så vanvittigt. Den dyreste spiller på mit hold kommer så her til sidst, og det er selveste Cristiano Ronaldo sin form, som nok så i min seneste video, vi købt. Og han har været vanvittig. Man skal lige minus 10 kampe for ham. Så han har scoret i 110 kampe, cirka, fordi jeg skulle lige noget glitch med, eller ikke, det var ikke engang glitch, altså, fordi jeg tabte kampene på det. Jeg gik en masse ind og ud af en kampe, og fik en masse nederlag på det, men det var for, at han kunne få fuld kemi. Så ja, 110 kampe, cirka, 111 kampe og 123 mål. Det er sgu decent nok, han er i hvert fald vanvittig op foran, det er han bare. Hans, når man laver bridge, manual bridge med ham, så flyver han altså bare igen. Det er sådan helt vanvittigt. Han får så meget BS med sig, og man kan spille på hovedet. Christian normalt gider jeg ikke at have. Jeg synes, han er for slasket og sådan lidt. Lidt for langsom. Men jeg føler, at den her version, der er Christian blevet hurtig på bolden og sådan nogle ting, så man kan godt bruge ham lidt. Han er ikke langt fra en Steam of the Year i hvert fald i det her kort. Så det her klart, det kan jeg 100% anbefale. Det er selvfølgelig mange coins. Jeg har så tabt en mil på ham, fordi, siden vi købte ham i den seneste video der. Men han er bare vanvittig, Christy, det er han. Og han er også sjov at spille med, fordi han er så vanvittig og broken. Så det er sådan, man får nogle gange lidt bullshit ting med sig, og det er jo bare dejligt nogle gange. Det er selvfølgelig nederen, når det sker mod en. Men når det så er, så får Christy sådan noget med. Og det må jeg bare sige. Han er bare vanvittig. Han kan bare lave ting på egen hånd, og han føler, at han er næsten med i alle mine mål på en eller anden måde. Men ja, og han tager også meget opmærksomhed, så det er sådan, hvis han er fri, så skal han nok sparke den ind, men ellers så skaber han bare sygt meget plads for alle de andre. Så Christy kan helt klart anbefales med det her vanvittige kort. Men ja, det er altså holdet. Vi kan lige få lov til at se, hvordan det starter in-game. Det er herinde, sådan ser tingene ud. Det er sådan her, som I kan se, så er der fuld kemi. Den eneste, der er off-kem, det er altså Rashford, som er her på lav kemi. Men ja, så har vi nogle bænk her. Vi har lavet noget Budragrinho, fik vi. Vi lavede icon swaps, fik vi Petit 11 timer for det, så jeg grindede noget for nogle spillere her til noget SBC og lidt hygge. Det har været griner nok. Så har vi taktikker, jeg har. Det er sådan meget de standard taktikker, man har. Det er enten en 4-4-2, som jeg prøver lidt. Ikke så meget hul om hej her. Så en 4-2-3-1. Heller ikke så meget hul om hej. Prøver lidt anderledes. Så har vi den her diamant, som kan gå over og ændre fuldstændig, hvis man møder 5-diff. Og egentlig også bare spiller 4-4-2 eller sådan noget, ikke kan få noget til at fungere, så kan man få den her diamant, og den flyver bare afsted. Hvis I gerne vil se taktikkerne til den, så kan I gå ind og søge på Stokes 4-3-1-2. Det er de taktikker, jeg har lavet med den i hvert fald, og det gør FIFA meget sjovt at spille også, fordi det er bare fuld flyver tilbage. Så hvis du sådan føler FIFA lidt kedeligt, og det bliver meget det samme, og gerne vil have lavet egentlig bare en masse mål. Du kommer til at lukke en masse mål ind, men det er bare meget sjovere at spille, hvis man skal igennem sådan en weekend league der. Så hvis man er lidt ligeglad med, om man er for resultat, eller en gang bare vil øve sig på det, så kan man i hvert fald begynde at prøve det. Det synes jeg er mega, mega sjovt. Men ja, det er egentlig sådan, det hele det ser ud lige for tiden. Hvis I har nogle idéer til, jeg ved ikke engang, hvor meget holdet koster nu. Det kostede sådan næsten 10 millioner, før det begyndte at falde fuldstændigt, så jeg har ingen idé om, hvad det koster nu. Men ja, hvis I har nogle idéer til nogle hold eller noget i den stil, så må I meget gerne skrive i kommentaren, hvad jeg kan lave om, og hvad jeg skal prøve på. Fordi det kunne da være sjovt. Nu må vi lige se. Nu er der selvfølgelig ASUB-ligger, så man er sådan, det er også fint nok at have et godt hold at spille med herhjemme og sidde og prægge med og sådan noget. Men ellers så er det ikke det worst case, hvis man sådan laver lidt om og laver lidt hygge med det. Så det må jeg endelig sige til noget. Ellers så har jeg faktisk nogle videoer og idéer, som jeg skal have lavet. Jeg har haft en idé voldelænge, jeg har bare ikke fået den lavet. Men det kommer her snart en idé til noget video, som jeg synes, I skal glæde jer til. Jeg tror, det bliver rigtig sjovt at se sådan en lille miniserie, jeg kommer til at køre i hvert fald. Så ja, ellers så tror jeg ikke, jeg har meget med for i gang. Husk selvfølgelig at smide videoen live, hvis du kunne lide videoen og kunne lide mit hold. Så man bare gerne subscribe til min kanal, hvis du ser mere til mig i fremtiden. Så vil jeg rigtig gerne høre i kommentaren, hvor meget koster jeres hold derude, og hvem er jeres bedste spiller. Ellers så tror jeg ikke, jeg har mere for i gang, mine damer og herrer. Og så ses vi ellers ved OKAM. Okay.